Jeg synes, I har et eller andet troværdigt vanvid i jeres blik, og det er fedt. Jeg kan lide jeres meget fine klang. I er simpelthen kommet videre. Tak. Hej, Lasse. Er I søskende? Hej, vi er fætter og kusine. Hej, fætter. Fætter og kusine? Ja. Hvad kalder I jer? Vi hedder bare Lasse og Nana. Okay. I wished you the best of all this world could give. Sindssygt talent, der begge Fedt, to. mand. Hold kæft, hvor er du sej, mand. Wow, der er så meget potentiale for jer. Sindssygt godt. Så I får hvad? Ja. Ja. Hej. I er jo nogle unge, søde, kønne mennesker. Tusind tak, og i lige måde. Og I er ikke søskende, men I er mødt hinanden. Kærester. Yes. Vi mødtes også i et musiklokale, så det er jo en perfekt historie. Er det rigtigt? Take me to church, cause I'm worship like a dog at the shrine of your light. I tell you my sins so you can sharpen your knife. Offer me my deathless deed, the good God, let me give you my life. Okay. Og jeg kan godt forstå, at I er forelskede i hinanden, fordi der i ligger et kald. Der vil jeg to noget der. I får til jer for mig. 3 jer. Vi skal have et nå-øjeblik. Hvad kalder I jer? Vi hedder Vacation, ja. Vacation? Ja. Og det er sådan set, fordi vi er fætre, og så er vi samme efternavn. Det er sådan VK, så Asian, baby. Get down, good lord. Baby got 'em open all over town. Strictly bitch, you don't play around. Cover much ground, got game by the pound. Oh, I like the way you work it, no diggity. Got to back it up now. I like the way you work it, no diggity. I got to back it up. Yes, yes.